altså den, der vejer mest i hele verden, ikke? Han vejer ikke engang et halvt ton. Nej, men det er da klart, du har da slået rekorden. Må jeg på, mand. Ja. Du må kraftedeme have et godt liv. Kan du sidde i stolen, eller hvad? Eller bliver du nødt til at stå op? Nej, du er sød. Jamen, jeg spørger bare, altså. Jeg ved det jo ikke, altså. Jeg har ikke prøvet meget over 400 kilo. Hvor kommer jeg også? Skal jeg vise dig det? Ja, kom, ved du hvad, Emil? Jeg er ikke bange for dig. Ej, hallo, vil du godt lige smide mig ud samtalen, indtil vi er færdige med de her arener, så jeg gider ikke sidde og diskutere med ham. Du diskuterer jo ikke, du prøver bare... Mute ham eller et eller andet. Du stopper i gang, nu prøver vi jo at blive gode venner her, og så skal du da ikke ødelægge det hele. Hallo, vil du godt lige holde din fede kæft, indtil jeg er færdig med de her arener her? Du kan godt prøve at stikke den pik i munden. Nej, det kan du ikke, for den er kun 2 mm lang. Der er ikke så meget der. 2 millimeter? Nej, ekstra i din pik. Du har ikke engang set den, mand. Du har ikke engang kunne se din serie i 7 år, mand. Nej, men altså lidt fed. Ja, det er man da. Ja, du kan ikke engang bruge bælte, mand. Du må ikke engang bruge bukser, mand. Du er lidt til at gå over i joggenbukser. Goddag. Ja, du er da sej, at du lige sidder og gentager, at jeg faktisk har sagt, at du allerede har en lille pik. Men nu synes du lige, at du er så sej, at du gerne lige vil gentage det. Ja, du er simpelthen... Ej, hvor er du sej, mand. At du gentage ting. Okay, men du er sej, Emile. Du er så sej. Du må kraft med at hænge dig selv i min, mand. Og så burde du skrive... For fed til at leve, mand. Og kæft, hvor du her fed, mand. Har du overhovedet nogensinde set mig? Ja, men jeg ved bare, du har over et halvt ton, men der er ikke så meget at rafle om det. Hallo, Fred. Eller nej, du er så fed, mand. Du kan ikke engang skyde dig selv, mand. Stiller det sidder i vejen. Du kan ikke engang røre dine arme. Du har sådan nogle pølsefingre, mand. Sådan. Fed Eskimo, mand. Ja. Det skal Emil ikke mere. Han begynder at skyde om det, ham Emil der. Ja. Det er mig. Ja, det er i hvert fald ikke mig. Jeg vil ikke være over 460 kilo. Jeg skal ikke dø og blive for fed. Hallo, du kan godt lade med at køre rundt i det samme hele tiden. Vil du ikke bare lade være med at tude? Det er jo det samme jo. Du er virkelig dårlig sadist, folk. Virkelig. Ja, du sidder næsten og tuder, så ved du hvad? Kom igen en anden dag. Ja. Det er da mig, der sidder og tuder. Ja. Det er det da. Så sidder du der og tror, jeg er sej, og du tror, du kan smide dig ind på den. Men ved du hvad, jeg er så. Men ved du hvad, det er det eneste, du ikke er. Du er bare en fed nar, der spiller smart. Okay. Tør du komme med og sige det op i ansigtet på mig, hva'? Jeg tør godt sige det op i ansigtet. Jeg gider bare ikke komme ind til dig, fordi jeg skal ikke blive smittet af det der. Jeg ved ikke, at de forbereder din mad. Nej, for du tør ikke komme herover, hva'? Jeg gider ikke at komme derover. Hvad skal jeg spille min tid på? Fucking noob, mand. Jeg er fucking fede nar, mand. Klam lidt taber. Du har alt i munden. Ja, det har jeg så ikke, men jeg kan godt lige svinge dig rundt og dækslap dig lidt, hvis det er det, du har. Du sætter på det. Det er det eneste form for sex, du kan få. Det er spørgsmål. Vil du ikke lige dækslap mig lidt? Jeg har brug for lidt. Det er sådan, du klarer hverdagen. Er du klam bøsse, eller hvad? Er du en klam fed Eskimo? Ja, det er du. Så der er ikke så meget at snakke om. Du tror rigtigt, du kan få os ved at disse folk, hva'? Jamen, jeg synes bare, at du er meget sej for noget. Kæft for du klam, mand. Du undgår mit spørgsmål. Jeg undgår mit spørgsmål? Hvad helvede er du for en, mand? Jeg er en lidt klogere person, end du er. Jeg mener, jeg ved faktisk godt, hvor jeg har set dig hen. Guinness rekordbog. Verdens fedeste dreng. Hold lige kæft. Han er med droid. Der er hånderen. Han går der er ingenting i min. Vi er go.